Hej og velkommen til min YouTube-profil. I dag så skal vi lave en video, hvor mig og min ven her, Chalfe, hvis han er lidt mærkelig, så er det fordi han aldrig har været på en YouTube-video før. Vi skal vise vores Pokémon-kort frem. Vi har taget 19 af vores bedste Pokémons. Den første, jeg vil vise, det er et Mammothine. Det er den fuldt udviklede af et pindsvin, tror jeg det var. Den anden er en Onix. Den kan jeg ikke huske, hvad det nu er, men jeg tror bare, det er en normal en. Og så har jeg en Krabby. Det er også bare en normal Pokémon. Så har jeg en Aron. Det er sådan, den tror jeg er lidt speciel. Jeg ved det ikke, men jeg tror, den er speciel. Så har jeg en Kingdra. Det er en udviklet af sådan en blå en. Jeg kan ikke huske, hvad den nu er, den hedder, men den har jeg også på kort. Så har jeg en Kakuna, der skinner. Det er den udviklet af en Weedle. Så har jeg en Jirachi, tror jeg den hedder. Jeg ved det ikke helt, men det er ikke en helt normal Pokémon, synes jeg. Så har jeg en Tyranitar. Jeg tror lige, jeg har vist den. Jeg havde måske 2 af dem. Så har jeg en Pangoro. Det er sådan en panda, udviklet af en panda. Så har jeg en Psyduck. Den ser lidt mærkelig ud. Så har jeg en Diancie, tror jeg den hedder. Den har jeg heller aldrig set. Men det er et eller andet med, at den har et eller andet hjerte heroppe i CP. Jeg ved ikke helt, hvad det er. Så har jeg en Magmortar. Den fuldt udviklet af en Magma, tror jeg det var. Så har jeg en Rattata. Det er sådan en normal en. Og så har jeg en Usaring. Det er sådan en bjørn. Kan I se den? Og så har jeg en Sylveon X EX. Den er også lidt speciel. Så har jeg en Plusle i guld. Så har jeg en, det er den sidste jeg har. Nej, det er den. Så har jeg den her Torterra. Så har jeg en mere, tror jeg. Ja, det er den fuldudviklede Squirtle. Blastoise. Det er din tur nu, Chalfe. Han kommer lige nu. Godt. Nu er det Chalfes tur. Jeg skal nok fortælle, hvad det hedder, fordi han ved ikke helt, hvad det hedder. Det her, det er en Venusaur. Det er den fuldt udviklede af Bulbasaur. Hvis I kender den selvfølgelig. Og så har vi den næste her. Den hedder en Clefable. Den tror jeg aldrig har set før. Så har jeg en, så har Chalfe en Corsola. Den ser lidt mærkelig ud. Så har han, den har lige byttet med mig. Rapidash. Sådan en brændende hest. Så har han den her, den er faktisk ret god. Cloyster. Den udviklet af Shielder. Så har han Slowking. Den udviklet af Slowpoke. Så har han Rhyhound. Den tror jeg ikke, jeg kan helt navnet på. Så har han Ursaring. Den har jeg også vist en gang. Det er den samme, som jeg havde, den her bjørn. Så har han en Metang. Sådan en metalmaskine-agtig noget. Så har jeg så har han en Hunter. Jeg tror, det er noget med, at den der, vi havde lige før, den der Rapidash, det er den her, Rapidash, det er den udviklede af den her Hunter. Den her. Så har vi Crobat. Den er udviklet af Zubat. Eller Golbat. Jeg kan ikke huske det. Så har vi en Diglett. Den har jeg aldrig set på kort før. Så har vi en Amp. Ja, han har alle 3 udviklingerne. Så har han en
Numme. Den har jeg ikke hørt om. Så har han en Pontamere. Og så har han de 2 sidste. Nej, det er det faktisk 2 på et kort. Den hedder Mavestik. Og så har han den aller sidste. Det var en Dodrio. Det var så alt for... Skal jeg se videoen? Det var så alt for den her video. Chalpe, han vidste ikke helt, at videoen var færdig. Ja. Så han spurgte, om vi skulle se videoen. Det er nok lige meget. Nå, men det var sådan en lille kort video, hvor jeg viste mig og Chalpes bedste Pokémon-kort. Jamen, vi ses!